Altså, det har været rigtig vigtigt for os at møde en samarbejdspartner, som hurtigt forstod, hvad det var, vi gerne ville. Og det har Dan jo været super gode til. Det er jo dem, der ligesom har kunne rådgive os og sige, så tror vi, I har brug for det her. Hvad tænker I om det her? Fordi vi sidder jo bare og tænker, vi kunne godt tænke os noget. Da vi fandt ud af, at medarbejderne de havde et ønske om at få noget træning osv., så tog vi kontakt til Dania. Efter vi kort havde et møde, hvor vi lige ridsede op, hvad det var for nogle udfordringer, som vi så, og hvad det var, vi havde brug for hjælp til, så vendte Dania ret hurtigt tilbage med et program. Så i løbet af under en måned, så havde vi faktisk haft den første indledende snak med Dania og havde et færdigstrikket program og en køreplan for, hvornår vi skulle iværksætte den her form for træning. Vi har følt os enormt trygge hele vejen og bare, at der var styr på det, og det er ekstremt nemt, når man skal søge de her finanskompetencemidler. 2 dage, så var der svar retur fra Finansforbundet om, at kurset var godkendt. Vi giver jo ikke andet end vores tid i det her projekt. Finanskompetencepuljen betaler kurset, undervisning osv. Det er jo næsten 2 års værker, at vi hiver ud af vores produktion. Så det er en kæmpe investering. Men det er en investering, som vi ikke vil være foruden. For vi kan bare mærke, hvor meget det giver medarbejderne de her kursusdage. Og vi kan også se på de henvisninger, vi har, at det er stigende. Så medarbejderne kan allerede nu begynde at bruge noget af det. Og det er super fedt, at man allerede nu kan se, at alle er entusiastiske omkring det.